fisk. Tak. Nummer to, sådan. Hej, velkommen til Ugen, der gik. I dag der har vi Sylvester med, som faktisk ikke har været med før. Han er ny elev her på Glad STU. Og Oliver har med. Ham kender vi alle sammen godt. Og så har vi Asger med. Og Sylle. Hvad er der sket i Ugen, der gik? Der var præsidentvalg i USA, men det var ikke i denne uge. Det var i sidste uge, men det er meget vigtigt. Fordi at Donald Trump vandt over Kamala Harris. Hvem tror du her i Danmark vil have skulle vinde? Kamala Harris. Kamala Harris. Ja. Asger, hvad er der sket i ugen, der gik? Frem spillede uafgjort, og jeg var gay i dagens bamse, og jeg kom lidt for sent til Tobias fødselsdag, hvor der kom halvdelen af klassen til Tobias fødselsdag. Jeg gav ham et FCK-hesteklæde. Ja, han sagde i hvert fald tak. Og fortalte, at den havde han i forvejen. Og Oliver, hvad er der sket i ugen, der gik? Jeg har blandt andet lavet en musikvideo til min sang, Hvor du nu? Som jeg faktisk har været stolt over. Vi fik optaget på bakken på Vesterbro i skoven et eller andet sted herude. Jeg kan ikke huske, hvordan. Fuck det. Og så var vi på den mur, der er dernede. Hvor var det bedste sted at filme henne, synes du? Jeg tror faktisk nok, at jeg vil sige bakken, fordi så kunne man se stedet, mens det var lukket. Ja. Og jeg var lige ved at gå i panik, bare ved at gå ind, selvom der var lukket. Jeg tror faktisk, vi alle sammen var. Så havde Venstre landsmøde lørdag. Og der var genvalg af ny formand, nemlig Troels Lund Poulsen. Og Jakob Ellemann, som er tidligere formand, han sad nede på tilskuerrækkerne og så det. Bertel Haarder, der deltog, som er tidligere venstrepolitiker i Folketinget. Og så er der nogen, der er døde her de sidste par uger her. Og Oliver, vil du ikke tage de tre første? Jo, det kan du tro. Vi kan starte med Ulla Jessing, der blev, hvad var det, 77? Så har vi Bent Meiding, der blev 87, var det ikke det? 87. Og så har vi Morten Stig Christensen, som blev 65. En professionel håndboldspiller. Så var der tre andre, der døde også. Nemlig Ulf Pilgaard, som blev 83 år. Nej. Så Erik Clausen, som var god ven af Glad, blev 82 år. Nej. Døde dagen efter Ulf Pilgaard. Og så her i sidste uge, der døde Johnny Madsen, 73 år. Han var musiker og billedkunstner. Tanker går til familien og til de efterladte. Kondolerer til alle, kondolerer til alle dem. Tusind tak, fordi I gav os med. Hej hej. Hey.